هاتي هاتي من بلكي اسم احمد جوزة، ما جوزة اسمه احمد. مدخول اسم الاسم يمكن اسم جوزة. ايه مدخول. لا هذا الختم. هذا ختمة و هذا ما هو ولا يا اخي. لا لا بحط بايدك. Røde Kors er fortsat i gang med oprydningen i flygtningelejrene i den sydlige udkant af Beirut. Man graver lige ud under ruinerne nu. Man har fået bulldozer til rådighed i dag, det har man ikke haft tid til, og det betyder, at man nu kan grave de mange lige ud, der ligger under ruinerne, hvor de er skubbet ind af dem, der massakrerer dem med andre bulldozer. I løbet af en halv time så vi alene 10 lige blive gravet ud, og der hænger en ulidelig stank over hele området, hvilket betyder, at der ligger mange flere lig under ruinerne endnu. Hvor mange i alt, der er blevet massakreret her i flygtningelejrene, er der ingen, der ved. Røde Kors siger i hundredvis, mens folk, der bor i lejrene, siger, at det drejer sig om ca. 5.000. Røde Kors regner med, at arbejdet skal foregå i adskillige dage endnu.